halløj, halle hi, halle ho, halle hej. Halle Babas karavane er på vej hen til dig. Vi er lastet med drømme, tryl og magi. Tag med os på turen, nu vi er kommet forbi. I regi af Kulturaftalen i Nordjylland besøgte Ali Babas karavane i forsommeren 2006 alle 27 nordjyske kommuner med et overflødighedshorn af arabisk og orientalsk kultur og eventyr. Mere end 40.000 børn fra skoler og institutioner besøgte karavanen. Karavanen var opbygget af 8 forskellige professionelle danse, teater, gøjler, musik og artistforestillinger og blev i alt opført 1.150 gange i løbet af de 2 måneder, Ali Babas karavane var på farten. 21 professionelle kunstnere medlem. Kom herop til Sultanpagoden alle sammen. Kom bare lidt tættere på. I må ikke hænge i snoren, men I må gerne gå helt frem til snoren. Jeg er glad for, at vi må besøge jer her i Vesterhassing. Og jeg er også glad for, at I alle sammen kommer og besøger vores karavane. Vi har glædet os rigtig meget til at komme her. Og om et øjeblik, så vil jeg gerne præsentere alle dem, der rejser med Ali Babas karavane. Og har I øvet jer på 2 Ali Baba-sange? Så glæder vi os rigtig til at høre, at I synger rigtig højt med. Fordi, som jeg fortalte jer, alle, der er med karavanen, de ligger og sover inde i beduinteltet. Og hvis I synger rigtig højt, så er jeg helt sikker på, at de vågner. Næsten alle besøgende skoler og institutioner havde forberedt karavanebesøget ved at arbejde med orientalsk kultur og eventyr, lave udklædninger, optrin og lære de 2 gennemgående karavanesange. Mit navn er Harald Robert. Ja, og det hedder han, fordi hans mor fik ham til at have en pris. Men I kan bare sige Harald. Ja. Og jeg skal tisse. Ja. Men det gør du efter forestillingen. Nej, det er noget. Jeg hedder, jeg skal tisse. Det ved jeg godt. Ja. Det er vist, at du er mange gange. Derfor tror jeg bare, I skal sige, jeg skal. Altså, jeg skal Harald. Hvad skal du have lidt af? Du starter for. Ja, tak. Velkommen til jer alle sammen. Tak fordi vi fra Ali Babas karavane må slå os ned i jeres by. Velkommen. Velkommen til fortællingen om Ali Baba. Og de 40 røvere. For mange år siden levede der i Persien 2 brødre. Den ene. Ali Baba, mit kærlige omagas.
der ikke er til at knække. Hvad vi føler, vi er knække. Uden dig, den grå tår. For du er den, min verden drejer om. For du er den, min verden drejer om. Som suser om kap. Lad os. Og så er det værts tur. Yeah.
Står hun ikke og spiser sabel? Jamen, jeg har jo sagt til dig, at du må ikke spise sabler. Kan du så få den op igen? Nej, klap af. Forsigtigt, forsigtigt, forsigtigt. Op med den. Langsomt, langsomt. Det er meget farligt at trække den op, den kan skære hul hele vejen ned i maven, op igennem munden og skære tænderne af og alting. Så jeg har sagt til, hun må ikke. Langsomt. Halløj, halle hi, halle ho, halle hej. Halle Babas karavane er på vej hen til dig. Vi er lastet med drømme, tryl og magi. Tag med os på turen, nu vi er kommet forbi. Når kamelerne pukler, skal du huske at dukke dig for flyvende tæpper. Og så skal vi tage arbejde og ikke komme til jer alle sammen. Kan I komme rigtig godt hjem igen? Og tak fordi I kom og besøgte os her i formiddag. Om regn og snud og charm. Halløj, halle hi, halle ho, halle hej. Halle Babas karavane er på vej hen til dig. Vi er lastet med drømme, tryl og magi. Tag med os på turen, nu vi er kommet forbi. Halløj, halle hi, halle ho, halle hej. Halle Babas karavane er på vej hen til dig. Vi er lastet med drømme, tryl og magi. Nu vi er kommet forbi. Giv eventyret plads i din sind og din krop. Når vi synger sesam, sesam, luk dig op. La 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 la. Hvor palmerne suser og røde havet bruser, der findes Alibabas allerkæreste skat. Lad kun fantasien drille og lad pussene spille, så drømmer du nok om eventyr i nat. Halløj, halle. Men det er altid dejligt at være sultan. Man bliver altid passet dejligt op. Man kan bare sidde her og sidde, og det er dejligt.